Det, jeg godt kan anbefale, det er at være kreativ. Lav noget, der er sjovt. Lav noget, der stikker ud. Så er der i hvert fald nok nogen, der skal lægge mærke til det, og forhåbentlig også nogen, der vil dele det med sit netværk, hvis de bare synes, det er en lille smule absurd eller en lille smule sjovt. Jeg hedder Mads Lønberg, og jeg startede Nøddebazaren i 2013, marts 2013 for at være mere præcis. Har arbejdet med det lige siden, og i december gik jeg i gang med en sundhedskampagne, som går i luften om 2 uger fra dags dato. Knæk afgiften hedder det. Og ja, I kan meget snart se på knæk.dk, hvad det hele går ud på. Det, som afgiften går ud på, eller den danske afgift, vi har på nøddeafgiften, det er faktisk siden 1922 har vi haft en afgift på ubehandlede nødder, mandler, som vi kender dem fra supermarkedet. Og Danmark er faktisk det eneste land i verden, der har den her afgift. Som om det ikke var nok, så koster det faktisk mere at importere helt sunde, almindelige nødder, end det gør at importere sodavand og slik og alt sådan noget. Så det giver ikke rigtig nogen mening. Og Danmark er det eneste land i verden, der har det her, og det gør nødder skide dyre. Og hvis man ser det fra et sundhedsperspektiv, så ja, er det lidt åndssvagt, at vi anbefaler befolkningen at spise usundt, eller vi opfordrer indirekte befolkningen til at spise usundt med de her afgifter. Så det, som Knæk afgiften skal gøre, det er at få fjernet afgiften på nødder. Og man kan sige, hvis man så ser det fra et økonomisk synspunkt, alle de penge, der kommer i statskassen, de går faktisk til administration af de her dumme afgifter, fordi hver nød har sin helt egen afgift. Og der er endda forskel på, om den er med skal, om den er uden skal, om den er hakket. Det er 3 forskellige tal, vi har her, og det er kun på mandler for eksempel. Så det er, som I måske kan høre, er det ret meget hul i hovedet, og det skal vi forhåbentlig lave om på. Vi er tæt på at være klar til at lancere. Vi har forberedt en masse ting, så tingene peger i den rigtige retning. Vi kan se, at journalister er begyndt at røre på sig, politikere er begyndt at snakke om det her problem. Og det vi skal gøre med den her kampagne, det er at lave en underskriftindsamling, så vi kan få rigtig, rigtig mange danskere til at gå ind og skrive under og ligesom tilkendegive deres utilfredshed. Og så har vi nogle bloggere, nogle madbloggere rundt omkring i Danmark, som ligesom kommer til at dele de ting, vi lægger ud, blandt andet underskriftsindsamling. Og så er vi også i gang med at lave en viral film med en skuespiller og en masse ting. Der er rigtig mange ting, vi forbereder på det her. Og det kommer som sagt til at løbe af stablen i omkring 4 uger. 2-4 uger, hvis det handler om for mig, det er at gøre det her kedelige emne, nøddeafgifter, det skal laves på en sjov måde. Vi skal informere danskerne på en sjov måde. Og der er rigtig mange måder at gøre det på. Vi vil godt have nogle virale ting. Vi vil godt lave noget guerilla-marketing. Fordelen ved nøddeafgiften, det er, at den er så absurd, som den er. Altså det første, vi gjorde, det var at dele et billede, hvor vi sammenlignede nødder med usunde ting. Og det nåede ud til over 100.000 mennesker, uden vi puttede en krone i markedsføring. Så allerede der har vi en ret god start i med, at det er så absurd, som det er. Men ellers så handler det om at være kreativ. Vi har lige købt 4 store Eon-kostymer, som vi tager på og laver en fredelig demonstration på Christiansborg, hvor vi står og smider nødder på borgen. Det kommer vi til at oprette et event også, så folk kan deltage. Men det kan jo lyde helt åndssvagt, men vi er nødt til at gøre sådan nogle ting, før vi kan få mediernes opmærksomhed. Specielt på et så kedeligt emne som nøddeafgifter. De kreative ting, som vi laver i den her kampagne, det er jo ikke kun noget, man kan gøre i en kampagne. Altså en kampagne kan man også lave for en virksomhed, og man kan også gøre opmærksom på sin virksomhed på rigtig mange måder.